Hej og velkommen til min tredje episode af min Let's Play. Jeg skal lige se noget. Jo, sådan. Dejligt ved. Jeg har selvfølgelig ikke spillet på den siden. Åh, fint, nu begynder det at regne. Jeg hader regn. Nej. Kom nu væk, regn. Okay, det regner ikke her. Hvordan kan det være? Crazy. Jeg elsker NPC villages. De er altid farme. Ja, det lægger nok en del for jer, men det gør det faktisk ikke for mig. Og jeg skal lige... Ja, jeg har ikke mit... Eller, nej, jeg har ikke mit texturepack på, men... Jeg kan slå det til, hvis jeg har lyst. Og jeg synes... Det ville være rart, hvis I vil se, at mine videoer er gode. Fordi jeg har vist kun fået én tommel op. Lol. Okay, jeg kan ikke huske, hvor min seng. Nej, den. Jeg skal smelte dem. Under stik. Skal lige noget. Sådan. Det var en af mine venner, der bad mig om at lave den her træer i dag. Hvad er det, der sker?
Altså ikke, at jeg skal optage en træer, vel, men... Og I kan sige noget, jeg skal lave, sådan, hvis I har noget, I gerne vil have mig til at lave, så kan I skrive det i kommentarerne. Så kan jeg prøve at lave det. Oh, nej. Nå, jeg har den på peaceful. Det vidste jeg sgu ikke. Sorry. Ja, faktisk, så skal jeg snart stoppe den. Jeg tror, at højst de må være et kvarter lange. Men ja, den er ikke. Der er ikke gået et kvarter endnu, der er gået sådan nogenlunde. 7 minutter, tror jeg. 7-8. Bare lige skud. Ja, okay, big lag. Oh. Jeg tror, at jeg får besøg nu, så...